Ingen ved, hvor de kom fra. Fænomenet er blevet observeret over hele byen, men der er stadig ingen forklaring på det, vi så over Central Park i aftes. Det eneste, vi ved, er, at det er levende, og det bevæger sig. Men nu er de her. Er der ikke nær af deres nuttighed? De er flinke. Hør selv, din mega melbolle. Smølferne. I skal ikke lade jer forstyrre af lille mig. Wow, for søren, hvor den trækker, hva'? Der er intet som en kølig brise gennem min fortryllede fæstning. Jeg tror lige, jeg smølfede i min mund. Pas på. For i år, hvor smølfen er vi, bliver vi smølfede. Smølferbunker! Ja, men du overspiller, ikke overspiller. Smølferne i 3D. Kom vi dem, der er smølfet. Der er da helt klart for stor afstand. Afsted, farvel, blå verden!